Hey, what up? What up? It's your boy. Jeg har rumvæsen med mig. Yes, sir. Smid den der væk, bro. Ja, væk med det lort. Ja, for vi skal være monster. Jeg ved ikke, hvor mange af jer har smagt det, hvis vi lader en energidriktest. Bam. Bam. You know, jeg er taste-test-kongen. Og rumvæsen er taste-test-manden. Og ved du hvad? Det er faktisk godt, du er i gang med den, for du er faktisk i gang med rehab. Lige om lidt, når du åbner den her. Ja, ja. Det er en rehab. Så går du på rehab. Ja, ja. Så stopper med at ryge. Se, ja. Indtil den er tom. Så er det ikke længere på afvænding. Det er slut. We have it only as long as there's something in the can. Bedste is til. Banger. Altså, den bedste is til, du kan få på markedet. Nej, jeg synes faktisk, at Kønnes bruges lidt bedre. Men Monster, helt klar, den er deres bedste is til. Jamen, jeg snakker generelt om is til serien Nesti, Lipton, for os, den der, yeah, de billige, der er det faktisk den der, fordi at den har mere smag af iste. De andre har også en smag, men de er bare ikke til gode. Yeah. Og selvom Nesti helt klart er the gold, fordi det er den eneste, du kan få i landet. Men hvad er det? Det er 6 stjerner. Som der old school. Det er 6 stjerner herfra. Det er 6 stjerner derfra, ved du hvad? Det er 6 ud af 6. Det er en klassiker. Det er 6-6. Vi ses. Hey! Og hvis Asmus var der, og den ikke var en 6'er, så har han fået tæsk. Fordi vi skal tilbyde serien i dag, ikke? Ej, det gæst.